vi ved at være klar til at tage afsted til Stævne. Vi skal på Nordsjællands Rideklub og bare starte en LB2 og en LA1. Sidst vi var ude at ride, der red vi MB, og for at det ikke skal være svært for hende hver gang vi skal til Stævne, eller også svært for mig for den sags skyld, at vi får nogle gode oplevelser, så går vi lidt ned i niveau den her gang, og så går vi op i niveau igen. Så hele tiden det er gode oplevelser, gode oplevelser og gode oplevelser. Vi skal ned og hente Bælmus. Vi skal køre om ikke så lang tid, måske et kvarter eller sådan noget, så vi har lidt travlt, men det går nok. Det går nok. Kom ind. Vi skal videre. Det er den der derovre.
fra stævnet. Og Bella har lige fået sin mask. Det gik jo i bund og grund rigtig godt. Bella, hun redde fejlfrit i begge klasser. Vi blev placeret som nummer 3 i den første, nummer 2 i den anden. Det eneste, jeg kunne ønske, det var, at jeg redde lidt bedre. Jeg lavede nogle i første klasse faktisk okay afstanden, og i anden klasse, der lavede jeg lige 2 ret dårlige afstande. Så det skal jeg jo bare blive bedre til, men alt i alt redder Bella jo dagen og klare det, som hun nu altid gør. Hun er jo bare en stjerne, så nu skal vi videre til Faxe, en tur ned til hestene. Afslutning på vloggen i går. Det blev ret sent det hele, og jeg faldt i søvn, og ja. Så i dag, søndag morgen, er jeg på job. Fordi endnu en gang tak, fordi I følger med. Det er mega hyggeligt at lave de her vlogs, og ja. Jeg håber, I vil se med endnu en gang, og at I har nydt den, og at I synes, det er sjovt at følge med. Ellers så stay tuned til næste stævne, eller næste vlog, eller hvad vi nu finder på. Hej hej!